Og lyndemo, nu er de færdige, monteret knapperne. Og sådan som de lige har lavet nu, så er det noget med noget... Hvad pågår er det, jeg har lavet nu? Jeg har lavet noget med noget... Hvad der sker, hvis jeg trykker på den her? Og den her FX1 herovre, det er bare lige for test versionen. Der er noget pitch shift på her. Her kommer noget delay på. Her på med den her Control 2. Her sætter jeg kompressor af til. Herude til venstre. Via den nye funktion her. Og det her, det er så den her tuner. Funktionen. Og det skal selvfølgelig programmeres meget mere. Jeg har selvfølgelig i øvrigt også lige fundet ud af, at jeg kan sådan set assigne 8 ting, at den kan, eller ikke lige fundet ud af, men det kan man jo rode lidt mere med at sige, at okay, jeg vil godt både have boost og delay, og så kan den tage et eller andet fra. 8 funktioner kan man assigne til en knap. Det var de 4 kontrolfunktioner, og så er der så også en tog herude til volumen, så man, nu er der så wow aktiveret. Sådan som jeg så bruger den her, så er det så wow, og den kan jeg så tage af. Det var sådan set de 5 funktioner. Ikke mere spam herfra. Hej sammen.